Halløjsa, internet. Hej folkens. Her er netthehitman.dk. Så er vi tilbage igen med endnu et afsnit herinde fra min singleplayer modded Minecraft. Vi skal se i gang. Jeg har fundet ud af, at der muligvis gemmer sig nogle mobs et sted her i nærheden. Så dem skal vi lige over og besøge. Også fordi, at jeg tror, de hæmmer min modfarm en lille bitte smule. Så vi skal lige ud og se, om vi kan finde nogen. Der er en masse træer herover, som I kan se. Nu er der også et waypoint. Det skal vi over og se senere. Det var da jeg var ude at explore, så fandt jeg lige en by med to biblioteker. Og vi skal selvfølgelig have lavet noget enchanting i dag også. Og der skal jeg så bruge nogle bøger for at lave et fuldt enchanting setup. Og så der skal vi lige over rate den her by med de her, for de her bøger her. Så, men som I kan se herover, så har jeg har trykket F7. Det kan man i den her modpack. Så kan man se, hvor er det mørkt, og hvor kan monster spawne. De gule krydser og røde krydser. Røde krydser, der er de rimelig sikre på at spawne. Som I kan se, så er der allerede spawnet nogle edderkopper herover. Herover bag ved de tre her, der plejer som regel at være skeletter, creepers. Se, der står også en creeper og gemmer sig herovre bagved. Og jeg hader at blive forskrækket af de her creeper her. Så de skal bare dø. De skal bare udryddes. Så vi skal lige have fundet mine fakler. Jeg har ikke så mange fakler med, men ja, vi laver lige nogle flere. Det har jeg nemlig taget med til, hvad vi kan lave. Så vi skal have lyst lidt op her, og så skal vi måske have fældet nogle træer. Men jeg skynder mig lige at løbe lidt rundt, og det skal I ikke se på, eller I må gerne se med, men jeg laver lige en timelapse. Sådan der, folkens. Så fik vi lyst lidt op. Og jeg håber selvfølgelig så, at min lille mobfarm herovre, den bliver lidt mere effektiv. Nå, vi skal lige spise lidt. Sove lidt. Så kan vi komme videre i teksten. Sådan der. Jamen, vi fik sovet godt, og
Som I godt kan se over på, op på minimappet heroppe, så er der godt nok en masse mobs rundt omkring stadigvæk. Men jeg håber ikke, at det generer min mobfarm for meget. Jamen, vi skal videre i teksten i dag. Og der var faktisk en ting, som vi lige skal se på, inden vi sejler over til den her ø her. Jeg har fået lavet lidt storage hernede, og har fået lavet lidt sukkerfarm, og har fået lavet nogle blockbreakers, så de kan... Jeg har bare ikke lige fået lavet noget opsamlingssystem til de her sugarcanes. Det var egentlig fordi, jeg tænker, at jeg laver de der bøger selv, det er da nok det nemmeste. Men så kan jeg lave dem, jeg mangler. Så jeg har fået lavet en lille sugarcane farm, og jeg har fået lavet en lille kartoffelfarm, en lille gulerodsfarm, og så den farm, vi så sidst. En lille melonfarm og græskarfarm. Min hund her, det sidder stadigvæk her. Nå, men vi skal lige se på noget, fordi jeg har fået lavet, som sagt, det her storage, men ikke har fået det system lavet i systemet endnu. Vi skal lige have noget af det her string ud. Jeg tager lige det hele her. Fordi vi skal have lavet nogle fiskenet. Så vi skal lige se, hvordan var det nu, man lavede fiskenet. Det var her. Det var 4 strings. 1, 2, 3, 4. Jamen, det kan vi nok godt finde ud af. Sådan 9 fiskenet kunne det blive til. Og jeg har faktisk tænkt mig, at vi skulle en tur ud over til den sø herovre. Og så bruge den til fiskesø. Se, man kan godt to ting. Man kan enten bare kaste dem ud. Nå. Skal vi lige have fat i fiskenet her. Sådan der. Sådan lige string op. Sådan der. Så prøver vi lige igen. Man skulle kunne kaste dem ud. Og så skulle de kunne fange fisk, men det vil se ikke ud til, at det virker endnu. Men det var i hvert fald det, der var planen, at man skulle kunne. Men vi sætter dem der bare her, og så ser vi, om der dukker nogle fisk op. Så vi sætter lige de her 9 ned. Jo, sådan der. Sådan der. Og det her, det er ligesom... det er ligesom spindelvæv. Altså, man sidder fast i dem. Og det er jo så det, også det, der gør, at fiskene de sidder fast i dem. Det er derved, man fanger fiskene. Men jeg skal lige have ryddet lidt op i min taske. Og så er jeg tilbage lige om et øjeblik. Så fik jeg ryddet op i mine tasker. Men der var faktisk lige en ting, jeg glemte at vise jer. Så kom lige med. De her mob drops, som jeg også fortalte jer om sidst, som man kunne smelte om ned i det her foundry. Jeg har flyttet mit foundry, det stod heroppe før, da jeg satte herned. Så kan jeg stoppe tingene i kisten. Duk, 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 duk. Ryger ned i dropperen. Eller i hopperen. Og... lige så smeltet om herinde. Og automatisk så ryger det her, der kommer ud af det, ryger hernede. Det vil sige, at jeg har mulighed for nu at samle en masse ting i en taske eller et eller andet. Og så få det smidt ned i her. Og vi kan da lige hurtigt vise, hvordan jeg kan bygge sådan en backpack, sådan en rygsæk her. Jeg skal bare lige have lidt mere læder og noget mere guld, men det mener jeg har oppe i... Så det kigger vi lige på. Hvor havde vi guld? Det har vi der. Vi skal bruge 2 stykker guld. Og... inden det er 7 stykker læder. Jeg kan ikke huske det, 6 eller 7 stykker. 2 stykker guld. Det laver en weighted pressure plate. Sådan en der. Og så skal vi bruge læderen til at sætte rundt om her. Sådan der. Så en
weighted pressure plate, som man laver af 2 stykker guld og 7 stykker læder. Så har man lavet en rygsæk, som kan indeholde 3 gange 2, 4, 6, 8, 9, 3 gange 9 items, altså 18 stacks. Eller hvad hedder det, 28, hvad hedder det, 27 stacks. Jeg kan slet ikke regne i dag. Man kan så udvide den her backpack også, ved at bruge noget mere læder. Den har vi her et eller andet sted. Her. Der skal man bruge 5 stykker læder og 3 stykker string. Og det så kommer vi tilbage til stringfarmen igen. Fordi vi skal bruge noget string til at kan udvide den her backpack til det maksimale. Men lad os se på vejret, hvordan ser vejrsituationen ud. Jamen, spørgsmålet var, om vi ikke bare skulle lige slå dem her ihjel. De droppede ikke noget spændende. Og så ser jeg komme afsted ud over til den her village. Jeg laver lige et klip, når jeg lige er kommet ud på vandet. Og så sejler jeg lige derover, for det er trods alt... Den er 1700 blok væk, så det er der er et stykke vej. Sådan der. Så vi ses om et øjeblik. Så er vi tilbage igen. Går nok stadigvæk ud at sejle. Det viste sig sådan set, at jeg var kommet til at sejle den forkerte vej rundt om et kæmpe bjerg herover. Også rundt om det bjerg selvfølgelig. Så jeg var faret lidt vild. Men jeg fik vendt skuden igen, og kom så på rette kurs, så nu er der sådan set ikke langt til vi er der. Jeg kan se den faktisk. Og det er så småt begyndt at blive dag igen. Det har sådan set været hele natten. Så vi må jo bare se, om vi kommer derover helt skinnet. Det kunne måske være, at vi skulle lægge til ved den her dungeon. Så har vi da i hvert fald... Så hopper vi lige ind og får noget at spise. Yum yum. Således. Nu er det i hvert fald dag. Jamen, vi kan lige se, hvad der var i kisten her. Nogle powerbøger og soulstealer og noget mere armor. Jamen, nu har vi jo så fået lavet de her fine backpacks, så lad os da bare se, om vi ikke kan få dem fyldt op. Men det gider vi ikke med. Vi prøver at slæbe det hele med her. Sådan der. Og alle dem her, alle de der lily pads, som det var nogen, jeg sejlede med, så dem tror jeg ikke, vi får brug for. Lad os prøve at se en gang. Vi skal lige have det der med, og den der, og den der, og den der. Sådan der. Så fylder vi lige backpacken op. Med. Den anden backpack, nej. Sådan der. Jamen, så skal vi over og kigge på byen. Sådan der, vi sejler lige herover. Håber selvfølgelig, at alle monstrene, de er ved at være forsvundet. Der var en villager. Og lad os prøve at se. Så kan vi se, om vi kan finde husene med bibliotekerne. Se, de er her. Ham her, han har bare desværre et lille problem. Han kan ikke rigtig komme ud af døren. Men det finder vi en løsning på. Ham her, han kan godt komme ud af døren. Jeg fjerner lige det her waypoint hurtigt.
Så er jeg tilbage igen. Sådan der. Så kan vi da finde hjem igen. Hvad vil du købe? String? Nej, der vil jeg ikke lige handle med. Vi tager lige en økse, og så prøver vi at se, om vi kan overexcavate alt det her. Det kunne vi sørge med. Sådan der. Og lad os se en gang. Backpacken. Væk med bøgerne. Sådan der. Så går vi lige over til den anden over. Ud fra, at vi kan lige lave et lille snedigt hul. Ja, vi lapper dit hus om lidt. Vi tager lige de her og gør det samme med ore excavation. Sådan der. Se, hvad han er. Han er en kartograf, som trader med papir og kort og sådan noget. Vi lader ham lige være herinde, så det kan være, vi skal bruge ham senere. Men så fik vi jo sådan set rated de her to biblioteker. Du er også en kartograf. Han havde det samme som ham, der var derinde. Så der var sådan set ikke mere, vi skulle over den her landsby. Så lad os skynde os og komme tilbage til vores hus. Vi ses, når jeg laver et klip. Sådan der, folkens. Så kom vi hjem igen. Og jeg har sådan set gravet ud her til, at jeg kan lave mig et enchantment rum her. Lige nede på trappen. Lige sådan halvdelen af trappen her. Halvdelen op. Halvdelen ned. Og jeg har kommet de her læderbukser, som vi fandt over i dungeon derovre. Dem har jeg kommet de her. Og der har vi fået 14 stykker læder. Og så jeg regner med, at vi skal have lavet nogle... Det er muligt, vi skal have lavet nogle flere bøger. Jeg er ikke sikker på, at vi har nok bøger. Vi har de her 21 bøger, og de her 21 bøger. Så det er 42. Men, hvis vi skal bruge noget mere læder, nu har jeg ikke nogen køer eller noget, så kan man også smelte noget rotten flesh om til læder. Det er super smart. Så man tager bare rotten flesh, kommer det i en ovn, og så bliver det til læder. Så det er super smart, hvis man lige står og mangler læder. Jeg vil gå i gang med at få lavet enchantment setupet, og i hvert fald med alle bøgerne. Og så vil jeg vende tilbage om et øjeblik, hvor vi lige kan lave enchantment table sammen, og så afslutte afsnittet. Så vi ses om lidt. Så, Dan folkens, så fik jeg sat alle bogreolerne op her. Det eneste, vi så lige mangler, det er den chart table, som vi skal have lavet lige her. Jeg har sådan set, jeg har de to diamanter, der skal bruges. Jeg har bogen. Jeg mangler bare lige noget obsidian. Jeg er faktisk så heldig, at der er en lavasø herude. Eller der er to. Men vi kan bare tage den først her. Så jeg har taget en spand vand med. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så skulle det meget gerne blive til obsidian, det her. Sådan der. Og jeg tror lige, jeg hakker den her ud. Og så sætter jeg lige en vandspand ned her. Sådan der. Så prøver vi lige at se, om vi kan vein mine det her, eller ore excavate alt det her, hvad hedder det, obsidian. Håber ikke, at det brænder op i lava, men nu må vi se. Vi prøver at se, om vi kan overskvægte det. Så hak, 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 hak. Det tager lidt tid at hakke det, men sådan er det. Vi fik da i hvert fald en del, kan jeg se. Hvor meget fik vi? 51. Super. Det blev vi glade for. Så har vi da også rigeligt og også nok til en netherportal. Vi skal lige have
sat nogle fakler her, tror jeg. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så... Der. Der var jo lyst før, fordi der var lava, men... Jamen, så fik vi lige klaret det. Og så skal vi lige ind og have lavet det her... enchanting table. Inden jeg lige løber ind, så skal vi da lige se en gang på vores fiskenet herover, om der er kommet noget i. Om en sanden. Lad os se en gang her, hvad vi får. Duk. Jamen lad os lige kigge en gang i lommerne. Se hvor meget vi har, hvad vi har fået her. Se, vi har i hvert fald fået en fiskestang og nogle læderbukser, noget vand og en tripwire hook. Altså vi får de her almindelige loot, som man også får, og så selvfølgelig nogle fisk, når man fisker med fiskestang. Så det er super fedt. Så det kan være, at vi er heldige at få nogle enchantede bøger. Nu sætter vi lige fiskenetten her. Således. Og så kan jeg kigge til dem senere. Men det kunne være super fedt, hvis jeg kunne få nogle enchantede bøger, når jeg nu fisker. Og så... Så kan jeg bruge dem nede i mit enchanting temple, som vi skal til at lave nu. Jeg slår lige de her larmende fyre ihjel. Sådan der. Så skal vi have lavet enchanting temple. Og der skal bruges 4 stykker obsidian. 2 diamanter. Og en bog. Sådan der. Og jeg fik også en achievement, hvor der stod, at jeg bare enchanter. Så den sætter vi her. Og så skulle den meget gerne begynde at samle en masse oplysninger. Skal vi se, om vi kan enchante vores pickaxe. Unbreaking 3. Jeg har ikke nogen levels lige nu andet end de her 11. Og vi mangler også lige noget lapis. Jeg skal lige prøve at se. Jeg synes, jeg havde en lille smule lapis. Det har jeg her. Og nogle levels. Dem snupper vi lige her. Og tager ro rimelig hurtigt. Så skulle vi meget gerne hurtigt komme op på level 30 her. Sådan en stack enchantment bottles, det er lige... Det giver godt med levels. Og så er det jo heldigt, at jeg har gemt dem her, så jeg ikke... Så jeg kun skal tage dem, når jeg skal bruge dem. Lige her det sidste. Jeg tager lige lidt flere her. Så nåede vi op på level 30. Og så kan vi enchant den her diamant pickaxe. Og lidt lapis. Sådan der. Unbreaking og en fishy C4. Det er okay for sådan en pickaxe der. Den her fiskestang her, den har Lock of the Sea og Lure 3, så det kan også godt være, at vi skal have repareret den med en anden fiskestang. Men jeg løber lige op her en gang, og så tror jeg egentlig bare, at jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med. Kan I have en rigtig god dag, og hvis I synes om videoen, så giv den et like. Det vil gøre mig rigtig glad. Men vi ses i næste afsnit. Kan I have det godt? Hej hej!